Lige så meget, jeg synes, det er sjovt at reagere på andre ting, reagere på fodboldvideoer, reagere på lidt af hvert, der jo nu er på YouTube. Lige så meget synes jeg faktisk, det er sjovt at reagere på mig selv. Lige meget, hvor selv hvis det nok kan lyde. God fucking damn it. Nå, anyways, det kan godt blive en lidt pinlig video i dag. Okay, sorry. Men det er fordi, jeg faktisk ikke ved, om jeg har reageret på den her før. Men jeg tænkte, det var sjovt, altså sådan lige se tilbage, fordi at for 6 år siden har jeg lavet en video. 2017 januar. Wow, vent. Ej, fuck, den er snart 7 år siden. Holy crap. Giv mig lige et moment til at blive deprimeret. Jeg er tilbage igen, og på det tidspunkt, 2017, altså jeg er 14 eller sådan noget, ikke? Og jeg har selv sat den som min pinligste video, og jeg skal reagere på dem. Så jeg er bare sådan lidt, bliver det her sådan lidt dobbelt pinligste videoer? Og hvis det er, jeg er pinlig i den her video, bliver det så en triple pinligste videoer? Jeg ved det ikke. Anyways, lad os komme i gang med, at jeg... Som ser sådan noget ud, skal reagere på mine pinligste videoer, som, hvor det her nok er blevet en pinlig video nu. God fucking damn it, dude. Det, jeg kan ikke finde rundt i det. Video. Fordi i dag, jeg skal lige have mit vas alle sammen med. Vas alle sammen, og velkommen til en meget speciel video. Fordi i dag, der skal vi simpelthen lave min 5.000 subs special, på grund af, at jeg simpelthen har rundt de 5.000 subs herinde på YouTube. Jeg ved ikke, hvorfor jeg føler, at jeg snakker så mærkeligt på det tidspunkt. Jeg aner det ikke. Jeg føler lidt, at jeg ikke sådan snakker rigtigt, hvis man kan sige det sådan. Altså sådan, nu føler jeg, at jeg snakker sådan meget normalt og alt det der. Hvor der tilbage føler jeg som om, at jeg snakker sådan her hele tiden. Kan I godt følge mig? Kan I godt følge mig? Altså sådan, hvis I lige lytter nu. Og lige inden vi kommer i gang, så vil jeg lige sige tusind tak til alle jer her. Så vil jeg lige sige tusind tak for alle, der står. Altså det er som om, jeg skal stønne. Hver gang jeg snakker, altså. Der har subbet, og generelt bare jer, der har subbet, det har gået sindssygt hurtigt. Men, hold on. Kan vi lige få et varetjek på den der tak der, hvad fuck? Tak til alle jer her for tiden, der har subbet, og generelt bare jer, der har subbet, det har gået sindssygt. Okay, det var på den måde, jeg mente. Okay, varetjek, offside, my bad. Det var fordi, jeg synes bare, det lød mærkeligt, at jeg sagde, jeg vil gerne sige tak til alle sammen, og generelt tak til alle sammen. Det var det, jeg troede, jeg sagde, men jeg overlever lige for nu. Sindssygt hurtigt her for tiden, som... Virkelig mange gange tak for støt. Okay, nu har vi også takket nok. Ved jeg ikke, en gave for at have, hvad det hedder, at subbet til mig. Så vil jeg i hvert fald vise jer noget af min YouTube. Kan du få en subcounter? Jeg har ikke bare lavet YouTube i sådan 1 år, 2 år. Jeg har lavet YouTube i nok, lad os sige, 4-5 år måske. Nu siger jeg bare noget. Og, så det vil jeg sige på det tidspunkt, nu har jeg jo så lavet YouTube i... Holy crap, wait, hold on. Nej. Hvad? Nej, det kan sgu ikke passe. Men hvorfor siger jeg 5 år på det tidspunkt? Det er jo så 2012. Jo, Gamerman, det var 2012, ja. Så jeg har lavet YouTube i hvad, 12 år nu? Wow, that's crazy. Der er nogle rigtig gamle videoer. Og dem tænkte jeg simpelthen, vi skulle kigge igennem i dag. Så jeg reagerer simpelthen til mine pinligste videoer her på YouTube. Selvfølgelig, hvis du godt vil have en 2'er, måske sådan noget her, min pinligste video, så selvfølgelig smid et like, der ligger masser af videoer, så trust me, det her, det er kun starten. Men jeg gennem det er kun starten. Her de seneste 4 år. Så det er bare, er det bare Gamerman, vi skal se i dag? Come on now. Jeg har haft 3 kanaler. Jeg har haft en, der hedder Gamerman. Jeg har haft en, der hedder Matt Hurdy, som faktisk hedder... Hvad var der egentlig sjovt ved det? Hvorfor grinede jeg af Gamerman? Det skulle da fucking sejt navn. Jeg kan godt have haft det nu. Prøv at være, hvis jeg hedder Gamerman nu. Hvor sej vil jeg ikke lige være? Men jeg lavede noget til Matt HD, på grund af, det var i FIFA 15, så FIFA gik meget død, så der valgte jeg at blive til en anden gaming channel. Og så har jeg altså den channel, som jeg har nu. Så jeg har skiftet lidt channels her omkring, men jeg tænker egentlig bare, at vi er nået til det afgørende tidspunkt, og ja. Så ja, vi er altså inde på min kanal. Yeah, der er den jo! Det er for 3... MV3 Live Commentary episode 1. Okay start. Jeg lavede den der i Paint. Den er thumbnail, jeg synes den er meget god. Fandt lige gule billeder med 3, og så putter sådan en hvid klamkasse ind, og så episode 1. Vlog, single let's play Minecraft, monstre er ned, er i nær, nej, monstre i nærheden, når, hvordan jeg holder mig i gang på YouTube, det med at være YouTuber. MP3 live commentary episode 2, 3 år siden, hvilket betyder, at... Men hvad står der også der? Fuck, der er meget content her jo. I kan se, den seneste video, jeg uploader, er for 3... Lidt lortemik, men god nyhed. ...år siden, hvilket betyder, at hvis vi måske går herop og så trykker ved det ældste, så kan vi altså se, at den første video, jeg lagde op her, er for 4 år siden. Og trust me, der er rigtig mange, hvad det hedder, pinlige videoer, men jeg vælger simpelthen... Shit, kun... så da jeg lavede den video, var det kun 4 år siden, jeg lavede sådan noget... Holy crap. Det er jo wild. Det er jo wild. Så sådan
Hvis der er på et tidspunkt, det klipper meget mærkeligt, så er det mig selv, der har klippet det, på grund af, der er mange af videoerne, hvor jeg har mine venner med, men der er stadig nogle sjove tidspunkter med mig. Så det kan godt være, at jeg viser nogle korte tidspunkter af nogle videoer, hvor det kun er mig, der er med, men jeg gider simpelthen ikke at vise mine venner, på grund af, at det vil være sådan lidt synd for dem. Så ja, wow. Lad os da bare starte. Hvorfor det? Hvad er der galt med det? Det her, og jeg ved godt, det kan godt være, at jeg bliver gjort til grin efter det her. Men og jeg kunne bare ikke finde et sted, hvor der står, hvor lang tid siden der er nu. I gang. Den første video her har jeg lavet med en ven. Den har jeg også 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 lavet med en ven. Det her... Jeg gad bare ikke at lave nogle videoer selv, det er fair nok. Det er min første video, og I kan se, der er rigtig mange forskellige Minecraft-videoer. Ja! Så, Er det bare sjovt, eller hvad? Hvorfor er alt så sjovt? At vi går ind i den første, som hedder Dora the Explorer. Og det var simpelthen, hvad det hedder, mig og en ven, der valgte at lave en slags parodi på den. Vi tænkte, det kunne være super, super sjovt at gøre det in real life. Så igen, jeg klipper min ven ud, så hvis der kommer et eller andet, så kan det være, at jeg blører hans ansigt. Eller jeg bare klipper det ud. Bare så I ved. Og altså, vi kan allerede starte med, at kvaliteten, den lå på 144. Altså, hvad? Prøv lige at jeg forstår det ikke. Hvad er der galt med kvaliteten? Hvad, altså sådan 144p? Altså, hvis man forlanger mere af mig, så er der da også et eller andet helt galt, bror man. P, sorte kanter, så... Ja, super. Så her begynder jeg at komme ind i billedet efter 8 sekunder. Er I klar? Show me! Se mig for godt og vel 4 år siden. Lad os se. Ja. Jeg forstår ikke, hvad der galt. Hvad er der galt? Jeg ved ikke, hvad er der galt. Bro, drippy ass sko. Altså sådan røde snørbånd. Det er jo fucking cool, bro. Jeg kan løbe i det der. Jeg kan gå i dem der. Jeg kan gøre alle de der sko der. Så har jeg en striktrøje på. Det skulle lækkert om vinteren. Jeg sad faktisk lige nu og halvfryser. Så jeg kunne godt bruge sådan en striktrøje. Og så nogle fucking seje bukser. Og nogle fucking seje briller, og nogle fucking seje hår. Prøv at se, jeg har pande over der, det har jeg start. Det er ham heroppe, der er problemet lige nu for os. Det vil jeg sige, 100%. Det er gået galt her. Jeg ved legit ikke, hvad der er gået galt. Der er et eller andet, der er gået galt her, på grund af, men fuck, har nogle sko, der er blå, som er røde snørbånd. Oh my god. Ellers så har jeg nogle normale cowboybukser, og så har jeg lige en strikketrøje på. Nej, ikke hate på strikketrøjer. Hvorfor hater jeg på strikketrøjer? Bro, den er drippy. Jeg prøver at finde den der nu. Jeg prøver at finde den, og så skal den på. Noget pandehår. Ej. Hey, hvad er der galt med pandehår? Hvad? Nej. Okay, den tror jeg faktisk personligt. Alt andet, det er fair nok. Det der, det tror jeg faktisk personligt. Det er... god kort. Ja. Vi ved ikke engang gå igennem varetjek. Jeg gik tilbage i tiden, og allerede her... Tilbage i tiden, det er sådan 4 år siden. Men ja, okay. Jeg vil så også sige, i den her tid, der sker jo også meget for en. Altså, jeg går jo trods alt fra hvad? 2012. Jamen, så går jeg fra 12 år, så går jeg fra hvad, 11 år til 15 år, så jo, der sker jo selvfølgelig også lidt meget, så jo, det er måske færdigt. Det er jo en god start til at vise, hvordan jeg var for 3-4 år siden. Ah, min mors gaffel, den er brugt væk. Altså, jeg prøver lidt, når jeg laver den der stemme der, min mors gaffel, den er blevet væk, så prøver jeg sådan at lege lidt sjov. Det lykkes så bare ikke rigtigt, føler jeg. Og det er sjovt, hvis man tænker tilbage på de her videoer for 3-4 år siden, så en ven, som jeg snakker med i dag, som er Krause. Ham var jeg... Jeg ved godt, at sådan... cringe er ikke et ord længere, man sådan bruger. Men jeg cringer over... at jeg cringer over ham. Så vent lige. Så hvis jeg laver en reaktionsvideo på den her video her, om 5 år, så cringer jeg over, at jeg cringer over ham, der cringer over... jeg cringer. Damn, that's deep. Jeg er jo stor fan af den gang, så I skal tænke på, at det der, det er bare big fanboy af Krause FIFA. Ja, det ligner faktisk en average Krause fanboy. Min ven lige havde vendt kameraet, og så sagde, jeg hedder altså Boots, på grund af, det var bare en eller anden joke, vi havde. Og så kommer vi så videre nu, hvor det er, at jeg... Det var sgu da noget, der var med i Dora the Explorer. Hvad mener jeg med en joke? Så har klippet til. Nah, okay. Det skal jeg. Så vi skal finde den gaffel. Så vi bliver nødt til at have kortet frem. Så vi hopper kortet. Som I kan se, så var det rigtig meget Minecraft, der så går vi bare videre. Men der kom så en 60 video special, hvor jeg sendte til at bunde en 0,33 liter Fanta det på under 1 minut. Okay, hvor ekspert i YouTube-gamer var jeg lige der tilbage. Overvej det, jeg havde 8 minutter og 40 sekunders video på, at jeg bare lige skal bunde en 0,33 liter Fanta. That's talent right there. That's talent. Wow. Det synes jeg simpelthen dengang var svært. Men ja, lad os se videoen. Det er det også. Jeg har ikke gjort det siden. Så er det Kasper, der sidder på Skype desværre i dag. Men jeg har faktisk lavet en lille specialitet.
Ah! Hey! Hvad? Nej, hvorfor? Jo. Hvorfor laver man så en intro der? Og det er sikkert ikke engang, det er redigeringsprogram igen, der har gjort det der. Men hvis jeg kan ikke se noget, der er galt med det. Den er sgu da fucking sej. Please, jeg var ikke et særligt klogt menneske dengang. Jeg tænkte ikke særlig logisk. Det gør jeg heller ikke stadig, men... Det gør jeg heller ikke stadig. Dengang var det virkelig stemt. Kan du forstå det? Ja, dit hår stritter. Det er ikke første gang, vi ser det, Marker. Et minut. Skal vi sige et minut? Ja. Vi siger et minut. Fuck. Bare... Hvad fanden var det? Der var et magasin, Goal, hedder det ikke Goal? Så et blad der, du fik, og så kunne du få plakater ud. Jeg ved ikke, jeg tog bare altid Barcelona, bum, så skulle de bare på væggen. Og så er der tape lige rundt om hjørnet, og det er fucking se. Prøv at se. Messi fanboy since day one. Come on now. Så kunne vi klippe, eller hvad? 10 sekunder. Eller hvad? Nej, vi starter på den næste minut, og det er 54. Så vi skal bare vente på det nu. Så vi kan se, hvis jeg ikke skal snyde. Oh my god. Er det så sjovt? Oh my god. Jeg skal simpelthen lige bevise. Okay, jeg snyder ikke her. Det er en fucking ægte Fanta Exotic. Sygt, det skulle du godt have beviset det. Ikke vente med. Nu skal vi. Han hater sygt meget af hjørnet, føler jeg lige nu. Super, så er vi klar, drenge. Jeg giver den 5 med klasse. Lige en hård altså, det er top 3 af mine all-time bedste momenter på YouTube, det der. Skal jeg være ærlig, hvis jeg havde taget videoen fra, at det bare havde været lyd, så tror jeg, folk de troede, jeg var ved at føde et barn eller et eller andet. Jeg er ikke ligesom 10 år, om du havde gjort det, men færdsag. Der er lige en lille slat. Aha. Prøv at se, hvor proud jeg er. Prøv lige at se, hvor stolt jeg er. Det kan jeg da godt forstå. Man har bundet en Fanta Exotic på under. Det handler om de små seje lyd. Prøv lige at se, hvor glad jeg er. Så YouTube har virkelig altid været en del af mig de seneste mange år, og det er sindssygt. Så på 6 minutter og 40 sekunder, ikke? Nu ved jeg godt, den her video også er blevet lidt længere. I'm so sorry, men det er fordi, jeg har haft så meget at sige, og jeg synes, det er pisse sjovt. Der har jeg set, hvad sådan... Så ser jeg lige 40 sekunder af den der video. Okay, jeg ser lidt mere måske. Måske et minut. Og så ser jeg, hvad, 30 sekunder af den der. Bum. Nej. 4 minutter, hvor jeg sidder og flodsnakker. Tak nemlig for det, vi nåede her i dag. Det er fuldstændig sindssygt, dreng. At jeg har fået sådan en stor base her, hvis man kan kalde det her på YouTube, har været fuldstændig sindssygt. Og jeg tror også, det har været godt for mig på en måde, på grund af, at jeg har virkelig kæmpet og arbejdet og... Jeg prøvede virkelig at tænke over den her kanal rigtig mange gange. Og her for tiden er det bare virkelig lykkedes for mig at komme frem med de ting, som jeg... Og jeg tænkte, hvad fuck? 30 likes, det er... Nej. Jeg mener, jeg reagerede på det her før. Har jeg gjort det på min Mat-kanal eller et eller andet? Der er noget helt galt her. Jeg har puttet noget flødemusik ind, også i baggrunden. Mange mennesker. Og nu kan jeg bare slet ikke forestille mig 200 mennesker, der nogle gange liker min video, i hvert fald på min FCK-video osv. Det er fuldstændig sindssygt at tænke på. Dermed så vil jeg bare... Jeg synes, det er helt fair, jeg takker. Det må jeg fandme gerne. Prøv at, jeg er 14 år, og jeg har levet bare min drøm. Jeg har fået 5.000 subs, det var fucking fedt, og det er det stadig. Det er slet ikke det. Det er bare det der med, at jeg har sat i momentet og tænkt, okay, putter sgu lige flødemusikken ind. Altså, den kan jeg ikke tage seriøst. Jeg vil bare sige, jeg er super taknemmelig for alle jer, der vælger at smide et like nogle gange, give en kommentar, skriver til mig faktisk nogle gange over Snapchat eller Instagram eller andet, kommer med noget god respons, at jeg er jeres idol nogle gange er sindssygt at tænke på, at møde jer i virkeligheden. Det er det start på en eller anden Netflix-dokumentar eller et eller andet fisk, altså hvad der foregår? Det kommer ind for hjertet, det her. Og så vil jeg selvfølgelig også lige takke sådan alle de andre FIFA-youtuber rundt om mig. Shut the fuck up. Legit, og det tror jeg også mange af de andre, det skal jeg kunne sige for dem, men i hvert fald for mig har det næsten givet mig dobbelt motivation til at lave de her videoer. Fedt nok, altså, ja, du tænker sikkert på Mattemus-kanalen, det er den, der har givet dig mere information, come on now, der var åbenbart ikke mere den her video, skal heller ikke blive for lang, det er ikke det, bror, vi fik lige hygge os med lige at se en gammel video, det skal også til en gang imellem, og det håber jeg også, I hyggede jer med, I må have en fortsat god dag, husk nu for 11 cykelhjelm, især de pt. Ude i sneen, fordi det er der, vi får, nej, hvor er det glat, den får!